undertegnet at knække vind over. På grund af den tørke, der er her i ørkenen. Der er en øde af en hede. Det er altså en ødemark. Hvad fanden er det? Hvad er forskellen? Henriette, hvad er forskellen på en hedemark? En hede, der er grønt. Nej, der er ikke grønt græs. Hede, det er netop sådan et sted, som... Det er langsomt grønt. Hvad hedder det? Uddyrket. Lige det har været skov engang. Optager du mig? Ja. Og så, ja. Det er kedeligt. Nej, igen, kig lige om. Hej! Der er det en spider-woman. Hej. Det er så ikke se, at jeg bliver øje der. Se, der er endnu et træ, der dør lille. Fucken. Fuck. Vi skal lave en dokumentar. Ja. De levende ørkener i Danmark. Det der, det er en død gris. Den døde så meget af sult. Men vi skal ikke nogen gris. Det er altså en gris, vi har i Danmark. Den hemmelige ørken i Danmark. Se, der er nogle øller, der simpelthen er for gået væk. Nej. Jeg drikker øller. Og nu kommer vi til Hjortevej. Hvor fanden er det skilt af her? Og alle disse døde hjorter. De lover mig. Det var meget, mor. Hjortevej der. Nej, det skal... Henriette, det er Grådbjergvej, vi skal hen. Hey, Sander. Nogle skal vise dig. De brændte op et slag. Okay, så. Hvad er det derude? Sanna! Sanna! Se, der står en rejsende, der er farvild. Hvor fanden er han henne? Nej, igen. Så er det rigtig lidt hæsset. Og nu kommer han med i vores smukke gruppe. Overlev denne ørkentur. Hey, Mikkel! Hej! Hvor dum. Se, der er kommet endnu en bunke, som er gået tabt. I tredje verdenskrig. Og der er endnu en af de overlevende, som har fået en kilde.